tvangsfjernet. Sidst vi var sammen, havde vi panden mod væggen, tårnet af kinderne til det gjorde ondt i halsen, ny kone, nye børn. Så vi flyttede over til mor i blokken skråt overfor, men I kender historien. En sagsbehandler dukker op med et stykke papir og et par betjente, der bare gør deres arbejde. Mor siger, tag ikke min søn, det er Eid i morgen, men det der papir, så jeg tager min slidte sko på og kysser pander farvel, sparker sagsbehandleren ned ad trapperne og får håndjern på. Det er strafbart, siger betjentene i munden på hinanden, og jeg siger, at jeg under den kriminelle lavalder sparker også til dem. Og sådan bliver lam og kebab skiftet ud med Mortens and med æble og svæskefyld. I ringer og kalder mig skiftevis bror eller dansker. Vil vide, hvad jeg laver på et opholdssted, men kender vi egentlig hinanden? Har vi andet end smerten til fælles? Da jeg vågner, spiller symfonien fra en sprække i himlen. Satan har været her. 4 cigaretskodder træder vandet i kummen, vin og urin af den samme flod. En syg lort i hjørnet er sort, så grøn, så rød. Jeg har stadig festmåltidet i min mund. Jeg har det ufuldkomne mellem mine ben. Jeg har knippet et liv ud af en lille pige med den protese, jeg har arvet efter min far. Jeg mærkede blodet. Jeg opgav dagens krystal og håbede til højre for mig. Jeg søgte ly for menneskeheden. Jeg spiste dagens måltid i et hul. Jeg tog storhedsvanvid til mig. Jeg dukkede mig for regnen som en anden idiot. Jeg nedskrev synderne og sendte dem til korrektur hos profeterne. Jeg frigav synderne samvittigheden, som er råden som min hjerne, som må være en forbryders. Jeg leder stadig efter min forhud. Indtil jeg finder den, må jeg bruge protesen, som om den var en pik. Jeg vil finde den sidste stump af mit rådne jeg, og jeg vil sy den på. Jeg vil snyde Allah igen. De håndsmykker jeg bærer, af dem øvrigheden bringer med sig. Den sultne hunds skøen bringer de med sig. En lap papir og en statsgæld bringer de med sig. Jeg er ikke det værd, I siger, I er. Jeg vil til luderen. Jeg vil bebrejde hende lysternes elendighed, deres forplantning i min sjæl. Hvis jeg kan gøre krav på den i dette århundrede, min kokainsjæl, min internetsjæl, min pornosjæl, min pengesjæl, min fængselssjæl, tag mig endelig til fange. Jeg har flest fædre på den skyldige side af hegnet. Giv mig tavsheden, voldtag min krop før Allah gør det. Tag mig til bazaren, kast jeres sten. Tag mine forældre med for det de har skabt. Jeg fortjener ikke min fødsel. Jeg pisser jo på min egen grav og på graven ved siden af, som må være min fars. Jorden er alligevel ikke min. Hvor er min jord? Måneskinnet dækker over dem. De synger mildt, mens dronerne græder en fremmed Guds tårer. Jeg går på jagt efter min mors mave. I gjorde mig uafhængig. I gjorde mig i stand til at såre min mor, da I klippede navlestrengen. Det skulle I aldrig have gjort. Jeg skulle have været min mors hund i snor. Asken er det, der ikke længere er. Mørket er det, der aldrig bliver. Men se nu her, hvad Satan har efterladt. En evig flamme fra sit helvede.